Nå, så kommer der flere eller lige. Du siger bare til, når du er klar til at... Jamen, jeg er klar til at blive invited. Ja, okay. Nå. Ja, jeg er med. Ja. Lol. En af dem, der er med, de siger, at oh, ham er jeg irriterende ved. Ham der Thomas. Han, jeg gør sådan, så han ryger bag mit jet, og så du ved... Ja, jetstrålen, det gør, at han vælter. Ja, og sådan kan man selvfølgelig også gøre det. Nej, nu døde han. Ups. Det var din skyld, eller... Det var vist min skyld. Ja, og jeg starter lige en intimation her, for det kan I gøre. Ja. Nå, men han troede, han kunne redde sit liv ved at hoppe op på min vinge, så kørte jeg bare så hurtigt, så han faldt af, og så kørte jeg over til ham igen. Ja. Og den er nemt nok. Ja, den her, den er god. Hvis bare en helikopter. Ja, du skal... Jeg ved, hvor de alle sammen er. Jeg har... Ja, ja, man har spillet dem en del gange. Og den her spillet fleste nok den der på det der bjerg der. Nå, Mount Gordo. Ja. Ej, den mission, jeg har fået flest gange, det er den der, hvor jeg skal ud til det der Titan. Hvor jeg skal møde det, og så skal jeg eksekutere det. Det er den mission, jeg har fået flest gange. Ja. Jeg hader lidt den der, hvor man skal lave de flyve under broer. Den får jeg ikke så tit igen. Titan er det nok faktisk den, jeg hader mest, fordi det tager så lang tid. Jeg har også den, at du skal skyde, jeg tænker, at de der bruger det. Ja. Ikke så meget, fordi jeg ikke kan finde ud af det. Det er bare, fordi jeg tit kommer sammen med nogen, der heller ikke kan finde ud af det. Så skal jeg gøre fire gange så meget, som jeg skulle have gjort alene. Okay, jeg har en. Og jeg er på vej tilbage til min jet. Hoppe, et pro tip. Aldrig skyde føreren af helikopteren i sådan nogle missioner. Det gør bare, at der spawner en ny. Skyd dem, der sidder i siden. Det gør det ikke, at det så spawner der ikke en ny. De kan bare ikke skyde der. Ja, det tager altid så lang tid. Ej, men det var godt. Det tager da kun to gange så lang tid som det andet, men til gengæld så skal man ikke blive ved, så du sparer vel tid. Ja, jeg plejer bare at flyve. Håb, jeg synes, du skal have et V65 Molotov. Det lander inden for 2-3 meter. Altså, du kan lande med det alle steder. Du kan lande med det op på... Jeg lander på Maze Bank med den. Så. Jeg tror ikke, han overlever. Ja. Hvor mange penge har du? Jeg har 17,9 millioner. Det er mange penge. Ja. Ej, jeg køber også en... Jeg tror, jeg laver en tur bil video i morgen. Og hvor er Fortnite-videoer? Ja, jeg synes ikke lige, det er det mest fantastiske spil, så der kommer ikke lige så mange. Nej, det synes jeg også i starten. Jeg synes, det er en... Hoppe, der er jeg fuldstændig enig med dig. Nu spiller jeg så guitar. Ja. Og han vil ikke styre. Jeg har kun 10 millioner, nej faktisk 11 millioner i garage. Er det ikke rimelig mange penge? Jo, så får jeg løbet 16 sammen. Er du modder, eller er der en, der modder dig penge? Modder. Ja, det fik jeg også lige da jeg startede spillet. Det var meget nemt. Hvad er det, hvor fucking nemt? Altså, men der er ikke bare spillet. Bare 100 millioner. Lige da jeg startede, der fik jeg også money drop. Jeg troede til gengæld, at det var en money glitch. Fordi at jeg havde en ven på besøg. Og han gjorde noget meget bestemt, som om at det var en glitch. Han, inde ved marinaen, så tog han båd sejlet ud til en, hvad det hedder, en jagt. Og tog en helikopter og fløj ind til mig og fløj ned. Så hoppede han ud af den, tog en af de både, der lå ude i jakken. Så sejlede han ind mod havnen igen og sejlede op ad den der lille kanal, og så parkerede han båden, fordi at der var så lavt op. Og så bagefter så fik han bare 400.000 held i hovedet. Ja, okay. Men ja. Det var også lidt lavt. Det var en glitch. Ja, det giver jo ikke noget. Altså glitches, det plejer man godt at kunne regne ud med, hvad det er, der sker, hvorfor man får. Der er også noget glitch med den der helikopter, der hvor du bare skal gøre det lidt snit med helikopter, så får du bare skal penge ud af. Ikke er lidt mere mening. Pikke! Det næste glitch, jeg nogensinde har brugt, det var for meget lang tid siden, der kunne man sådan duplikere biler virkelig nemt. Du skulle bare tage en luder ind i din bil, og så skifte ned med dine andre biler, og så kopierede du. Så der er det bare at købe fuld elitis, og så
Og sådan en gang var det så en adder, der var den dyreste, så kunne man bare lige på... Ja, det var så kun om natten, man kunne gøre det, så hver 45 minut, så er det bare lige 6 millioner. Jeg kan ikke lide en adder, eller et eksempel. Nej. Så kan jeg bare bedre lide Nero. Ja, jeg synes heller ikke, at adderen er så pæn. Jeg har den heller ikke lige på den her bord. Ej, jeg synes godt, de måtte adde en Koenigsegg One eller sådan noget, nu når de har en, hvad det hedder. En Koenigsegg er den gamle. Ja, det er den der CX, de har. Jeg ser lige, hvor lang tid det går, før jeg kan starte en ny. Må jeg komme med i dit toghoppe? Ja, er det dig, Asger, eller hvad? Nej, det er mig, Malte. Ja, sådan der. Ved du hvad, det... Malte, det er simpelthen for dårligt. Du skal være med i Hobbies Crew. Det... Det må jeg så selv op, kan man sige. Shhh, Hoppe! Det skulle du ikke have sagt. Nej. Ja, jeg er med det, Malte. Ej, på et tidspunkt kom mig og en af mine venner til, at de skulle... Det var 45 sekunder, før jeg kan starte. Jeg kommer lige i min initiativ. Det er specielt lavet til Hoppe. Ja. Det er lige for. Okay. Hvad tror du, der kommer i den næste opdatering heroppe? Hvor kan det sidde så, der ikke kommer så mange opdateringer? Så bliver det udgivet. Ja, måske noget med både eller sådan der vi ikke har haft noget endnu. Både, det kunne ellers føles næsten i undervandsbase. Nej, men jeg synes, det kunne være fedt, hvis det var, man kunne købe en dock, ligesom man kan købe en hangar. Ah, okay. En dock? Ja, en dock. Og så tager en speedbåd, eller bare fuldt ud, og så pludselig en motorbåd, og bare dum. Ja, for eksempel, eller du kunne købe måske en lidt større båd, og så kunne du måske putte kanoner på, og så har du et krigsskib. Altså. Ja, eller så kan du lave om på din hjerte, så laver du om til et krigsskib. Eller så har sådan en lille... Åh, for helvede! eller så har sådan en lille hyggelig fælder, så kører rundt, og så sådan rundt i en krigsskibkud. Ja, det kunne være lidt sjovt. Ej, hvad Det kunne faktisk være lidt sjovt. Hvad egentlig helvede skal der ske for, at jeg lige bliver kørt over et jægerfly? Det er der ikke nogen, der ved. Nå, du ved godt, nogle gange så kommer der et jægerfly for at starte på startbanen, der bliver jeg bare kørt over af det. What? Er du røget ud, eller hvad skete der? Ja, yeah. Der kommer altså lige pludselig besked. You has been banned. Prøv at se, hvis jeg får det. Du skal lige til klare alle singleplaner, hvis jeg rykker farfra hele. Ej. Jeg er ikke klar på singleplaner. Ja, prøv at invitere det, man kan invitere. Ja, du kan kun invitere Asger. Ja. Jeg kommer ind i det, så jeg kan ikke springe flyet. Eller lige have noget vensigt på. Ja, nu bare noget før, vi tager. Det er så sådan lidt rib. Hoppe, skal du ikke have to skærme? Han har to skærme begge steder, både jeg vil hos sin far og sin mor, hvis du har hørt efter. Sådan anden, det er... Jeg tror faktisk, jeg er på banden. Hvorfor skal du så ikke have tre skærme? Hvorfor bruge tre skærme? Hvad skal man bruge den? Så skal det lige være sådan nogle 15 tommer skærme eller sådan noget. Den kan da bare være ovenover, din computerskærm. Jamen, hvad skal du bruge tre skærm til? Prøv lige. Hvad skal du bruge tre skærm til? Det er bare bedre med to, fordi så kan du ind til at se, hvem der er inde i disco, så kan du gå ind til spil på. Eller hvis du sidder og streamer, så kan du have det stream på den anden. Nej, Hoppe! Jeg vil sende. Det kan man sagtens. Vi sagde, at du kan sagtens have dit spilprogram, hvor vi mens du sidder og snakker i disco. Hoppe, vil du have den her? Den er rigtig mandig. Ej, jeg har min egen sådan standard her. Altså... Nej. Hvad joiner du? Jeg blev fik bare lige sådan... Jeg fik bare lige sådan en fail download ting. What? Har du slået... Har du ikke slået, hvad det hedder? Jamen, det var... Jeg tror, det var mig, der lige skød med min shotgun lige, da den sprang. Ej, det er også rip. Har du ikke spørgsmål på din shotgun? Nej, det gider jeg ikke rigtig, fordi så kan du ikke have uden. Nej, fordi det er også dumt, fordi så er det bare sådan rigtig nu på grund af det.